Stærkt det der, Astrid. Stærkt det der, Tid. Yeah.
hurtigt ind. Ikke løbe med, ikke? Godt bakket op. Hey. Ja, det er godt det der. Mod midten, klar. Godt klar. Så fat i! Det er til Jyderup. Ja, det gør de. Godt, Stine! Godt, Amalie! Spille, Stine. Høj. Hey!
feltet. Rundt med bolden! Stille og roligt! Det er flot, piger! Under uret!